Velkommen Creeperdon fans. Creeperdon her. Så er det Panda-tid igen i World of Warcraft Miss in Pandaria. Og vi skulle være klar videre i den her mission. Agtigt. Lad os se hvad vi skal. Vi skal klare de her grebe abekatter. Jeg ved ikke, det er abekatter eller hvad. Men det finder vi ud af. Level up. Øjeblik, jeg skal lige gøre noget. Jeg kommer tilbage igen. Så her igen. Det var lige noget, jeg lige skulle. Nå, men videre. Klar videre med den her mission. Derud. Men Creeperdon fans, jeg laver bare ikke lige nogle videoer i gang imellem. Men det er fordi, at jeg skal følge efter min skole, eller noget andet. No. Ja, det kan jeg godt forstå. Skolen er altid irriterende. Jeg forstår ikke, at skolen bliver skabt. Det er sådan, det er noget bladre og lort til skoler og hele morgen lort. Men Creeperdon fans, jeg skal nok prøve at lave tingene der. Men faktisk er det ikke længe jeg får min nye computer. Jeg mangler bare 2000, så kan jeg få den. Så kan jeg få min nye bærbar. Der er skide hamrende god, og så kan jeg måske spille Team Fortress 2 sammen med jer. Ja, tror jeg ikke. De skriver aldrig noget til mig, så det er jo lige meget. Nå, skal vi se den mission. Hele derhen. Men jeg er ikke særlig god til at lave humoragtigt. Det kan I se i hvert fald. Men hvad? Grimme abekatter. Kan man se. Jeg går for langt. Den der var lidt læk, men det kan jeg ikke gøre for. Hvis det lægger sådan. Væk. En grimme ting. One. Jeg tror ikke lige, der står one. Men skidt med det. Det der med, der var en, der lignede en grim agtig, eller det var bare lige noget for sjov. Jeg prøvede bare lige at lave lidt humoragtigt. Ja. Men det gik ikke. Next one. Hello, friend. Okay. Meet me up in the cave if you would, friend. Syg kvinde. Kan man se. Men nu har vi juleferie, så kan vi godt lave nogle flere videoer. Så kan jeg i hvert fald hjælpe eller lave nogle flere videoer og de ting.
så skal jeg nok lave nogle flere videoer. Og alt muligt andet. Men nu skal vi koncentrere det her. Øj. Der sagde man. Nå, det er man. Så glem det. Bare lige angiver det her. Når jeg får den nye computer, så spiller jeg ticket, eller vi ser ticket. De ting og alt muligt. Det skal bare smokke. Ah, okay. Speak to Master Shenzi. He will tell you what comes next. Okay. Der er gamle far. My time is past. Your time approaches swiftly. Så gør jeg mig lidt der. Tror jeg nok. Så har jeg en fin kappe. Det kan lade det lidt lejestue nu. Nu skal jeg derhen og gribe abekatter. Jeg har klaret alle de her missioner i forvejen. Men skidt med det. Nu kan I bare hygge jer, jeg spiller World of Warcraft. Jeg skulle lige have klyttet mig i øret og i næsen. Nå, det var. Ja, det er en monkey butt. Hvis I ved. Ja. Nu kan jeg selv ikke finde ud af det. Snøp. To mod en, det er unfair. Men jeg kan alligevel klare det. Jeg kan godt forstå, at jeg ikke siger så meget, men det er fordi jeg kæmper, så snakker jeg jo ikke eller noget som helst. Og så ved jeg ikke lige, hvad jeg vil sige eller noget andet. Ja, vi gør det se dig.
Så er jeg her igen. Der var lige noget galt med videoen, så de ting, den fuck skidt med det, men skal videre. Så skal vi bare kæmpe videre. Nå. Vi skal... Ja, nu har I hvert fald ikke set, at jeg skulle kæmpe mod abekatter. Men det får I alligevel lov. Jeg klarer den her mission, så stopper jeg. Skal vi sige det? Jeg skal også begynde at have sat nogle tidspunkter, hvornår jeg stopper videoerne. Okay. Hurry! Og så siger vi smukke. Så er jeg på den ting. Nu skal jeg lige have de her rødder. Endnu en abekat, jeg skal kæmpe mod. En kæmpe monkey. Der er en... Og lige den sidste... Stopper jeg videoen. Is the will to act. It's good to see you. Nå. Så tror jeg, det var det, Creeperdorm fans. Så ses vi igen til næste gang. Jeg filmer lige om lidt igen, så sætter jeg videoen igen på. Halløj. Det er Creeperdorm her. Skriv i kommentaren, hvis I vil spørge mig noget. Vi ses. Bye!